Hej. Hej, hej. Sidder mit hår også pænt, de 3 hår, jeg har? Ja, det ser godt ud. Hvad med mig? Ja, det er lige meget på kameraet, venner, det der. I 1981, der fandt du på Den Blå Avis. Fortæl lige, hvordan kom den idé? For det første var det ikke mig, der opfandt Den Blå Avis. Det var en englænder. For at få fat i baggrunden for hans underlige væsen, så skal vi nok helt tilbage til 68'erne, hvor mænd skulle have langt hår og være usaneret. Der var sådan en underlig englænder, der ernærede sig ved lidt biltyveri og andre sjove ting. I hvert fald udviklede han sig til sådan lidt af en Rasmus modsat og fandt ud af, at de der aviser, de stjal jo fra folk, de fik alt for mange penge for deres annoncer. Og han tænkte, det må kunne gøres bedre. Jeg laver det omvendt. Annoncerne skal være gratis, avisen skulle koste et eller andet betydeligt, for så var det ligesom finansieringsgrundlaget. Den hed Buy and Sell. Og så havde han en god medarbejder, der hed Günther, som kom fra Østtyskland. Jeg ved ikke, om man kan man godt bede dig om, kan du prøve at tale eller svare lidt kortere? Så skal du spørge om noget ligegyldigt. Jeg skal ud og tisse. Okay. Det skal jeg. Nå, men lige et sekund. Jeg skal have det hele med. Så tog han til Los Angeles og lavede en dernede. Den her jeg skulle glemme, hvad hed nu. Men den blev jo opdaget af nogle rejsende, der kommer til byen. Det er jo ligesom stedet, mange mennesker tager hen for at få nye idéer. Og på den måde kom det jo lige pludselig til Europa. Og så tror jeg, der var en 3-4 aviser, der kørte her i Europa, før vi startede, Jacques og jeg. Det var en, der hed Gule Tidningen, og det betyder den gule avis. Gule avis, okay. Det er derfor, Den Blå Avis kom til at hedde. Jamen, det er mit næste spørgsmål. Ja. Okay. Jacques kendte en yngre gut end vi to, som hed Frank Ludvigsen, som havde kørt ræs, og han viste sig at være en god mand, hvor han blev så den ledende kraft i den butik, og Frank tog bestemt opgaven seriøst og vigede sit liv til det, tør jeg godt sige. Han har virkelig været aktiv i butikken i mange år. Han var bestyrelsesformand, og jeg var direktør, og i virkeligheden så var det omvendt. Jeg var jo vild for at sørge for at få hele Danmark ind under vingerne. Vi laver en avis i Aarhus, så det gør vi nu. Aversionen hos folk var jo den i starten, at de ikke troede på, at det var gratis. De siger, der kommer nok. Det lærte man jo, når man gik på messe, for eksempel. Folk var kvæg det, de oplevede gennem livet, vant til, at når de bestilte et eller andet, så kom regningen. Så det koster altså ikke noget at annoncere. Heller ikke, når det bliver solgt. Det er de stakler, der køber bladet, der betaler. Prisen var jo sådan, har stort set alle dage været det dobbelt af en almindelig avis. Og selv en displayannonce i sådan en grim avis, det er jo en rubrikavis, ikke? Ja. Det er jo ikke skide spændende, vel? Det var svært simpelthen at sælge en annonceblad. En grim avis, det er sikkert meget godt. Carsten, hvordan opfattede man genbrug dengang? Altså, var det lige så inde, som det er nu? Det var heller ikke inde. Altså, der var mange mennesker, der ikke havde så meget, og som slet ikke forstod, at det, de havde, det kunne altså sagtens sælges, og så kunne de få noget andet, de ønskede sig, og det er sådan, modellen virker. Der var vi selvfølgelig ude og markedsføre sig selv på Hjallerup Marked, og vi var med til lavede stor ståhej til musikfestivalerne i Skanderborg. Vi var med mange steder. Med på motorbanerne, sponsorerede sejlbåde, matchracer osv. Så slogs vi med det med nogle måder, så begyndte det skulle at køre. Det kørte jo endnu bedre i Danmark og lige sludrede på Sjælland. Så hvad, Carsten, I skulle lære folk helt fra starten af, hvad genbrug var? Altså, du kan sælge noget, det gamle har fundet nyt. Det er meget svært at forstå.
Men det er jo dig, der i dag er kendt for Den Blå Avis. Jeg har aldrig nogensinde hørt om Jacques blevet nævnt. Altså, Carsten Reh, det er Den Blå Avis. Når du har leget med ubådshævning og skudt efter Ekstrabladets helikopter og sådan noget, så kan de jo godt huske en. Så spørger de efter ens regnskab herovre. Har du skudt efter en helikopter, som Ekstrabladet ejede? Ja, selvfølgelig er det det. Hvorfor har du det? Fordi de lavede noget, de ikke måtte. Altså skudt, eller hvad mener du? Nej, skød varselskud. Det endte dommen. Varselskud? Ej, Carsten. Det endte med en retssag, hvor vi sad og grinede alle sammen for kaptajnen, der blev afhørt. Han hed kaptajn Fisse. Og det, så, hvad siger de, spurgte dommeren? Ja, han hedder kaptajn Fisse. Det endte i skæg og ballade, det hele. Hej skatter, vi er lige midt i det. Skatter, du ikke færdig endnu? Nej, vi er midt i det, siger jeg. Same shit. Hej. Glem det. Det er noget 10 sekunder snak. Til 1. januar 88, der er du Den Blå Avis helt alene. Ja. Hvad var det sjoveste ved at etablere Den Blå Avis? Flere ting, men det var også menneskerne. Det var en sjov, interessant og positiv type mennesker, vi fik ind. Forståelsen og, jeg vil ikke sige det kærligheden mellem os, men venskabet mellem os i forretningen, den var stor, ikke? Altså, der blev røget af helvede til, der blev lavet mange firmafester, også hjemme hos mig. Ja, det var først, da jeg skulle ned med de tomme flasker, og så stod de der komme, hvor man putter dem ind i, så kan man jo stå og tælle. Det var godt nok sat. Hvis der var 100 mennesker til festen, så var der 200 flasker vin, ikke? Men de tog heller ikke hjem. De blev og sov i haven. Det er et godt tegn. Men sammenholdet er stort. Hvornår begyndte I at tænke digitalt? Jeg kan ikke helt lide det. Alt det digitale? Nej, jeg er ikke forelsket i det, og derfor er det også vanvittigt i virkeligheden, at jeg er blevet velhavende på det. Jeg skylder også at sige, at det var så Frank Ludvigsen, der ville den udvikling. Ja. Og fordi jeg kunne lide ham og stolede på ham, og han er jordnær, så sagde jeg, så gør vi det. eBay, de kom ind i billedet. Fortæl, hvordan det var. Altså, gik du selv og tænkte, nu skal jeg snart ud af det her og have solgt det? Nej, jeg var ked af det. Du var ked af det? Ja, for fanden. Altså, det var så meget mit liv og energi de der første 2-3 år, hvor man gik og nærmest ikke kunne sove om natten og skvatpissede. Og så kommer tiden med succesen, så kommer, skal vi sige, kærligheden til alle de medarbejdere, man havde og sat pris på. Ikke? Altså, okay. Når jeg solgte den, så var det, fordi jeg var mør. Har du stadig et forhold til Den Blå Avis i dag, eller er du lidt ligeglad med, hvordan det klarer sig? Altså, er det et overstået kapitel, som du ikke, eller læser du stadig lidt op på det og håber, at det varer ved? Ja, der ligger en stolthed i, at det produkt lever videre. Hvis butikken lukker en dag, så vil det gøre ondt på mig. Okay. DBA fylder over 40 år. Ja, det er godt nok. Det er en grov sag. Hvad er det en grov? Det er jeg ikke glad for. Hvad siger du? Føler du dig gammel så? Ja. Man begynder at tælle uger, når man ikke har så lang tid at leve i. Om onsdagen er det skraldedag. Så skal jeg ud og komprimere alt min kones skrald og stille det ud og så videre. Og så gik der en uge til. Ja. Og det gælder om at huske den dag. Når der røg en uge til. Det tænker jeg hver onsdag. En uge med det liv, jeg har, der føler jeg bare, at tiden brager afsted. Uge, bum, væk. Væk. Det gør indtryk på mig nu. Når du ser tilbage på dit liv, er det så Den Blå Avis, du er mest stolt af arbejdsmæssigt? Ja, det er det. Ja, okay. Det er det. Og alle de både glade og dejlige mennesker, der var i den, ja. Hvad er DBA's fremtidsudsigter, hvis du Det kommer ind på, hvad der sker. For det er et stærkt brand, stadigvæk. Så de har gode muligheder for at kunne blive på taburetten.